venstre. 2 mand permanent derinde. Og der kommer Bodul. Og kan komme til skud her, Bodul! Det kan han! Og det kan godt være, at han er bedst fra mandag til lørdag. Men så er det jo godt, det er mandag. Forberede sig på. Og det er sådan, at det bliver det sidste kvarters tid. Sønderjyske. Skulason. Baskin. Det er scoring så. Og det er indskiftet, Darko Bodul. Det gule kort er i hvert fald helt korrekt. Ja, selvfølgelig skal han have det. Esben Ruud her. Sidste mulighed for OB'erne. Sønderjyske på plads i første omgang. Det kommer op. Bodul. OB'erne får reddet en point. Og det er igen Bodul, der gør det. Rasmus Falk opfordrer sig OB-fans tilbage i målet til at skyde. Det kan Abdelav i stedet gøre. Bodul samler op ved bagerste stang. 4-0 til gæsterne. Det kan blive meget værd nu. Larsen. Det er en lille smule stillestående, synes jeg, for OB'erne. Ikke frispark der til Daniel Bodul med et godt træk, så skal der afsluttes, og så fører OB med 1-0. Spillet godt 22 minutter. AC Horsens. Skader. Nu også karantæner. 6 mænd til stregen. Kamper godt her. Bodul med et. Og skal ikke fik scoret så meget i løbet af efteråret, men stadigvæk var en absolut nøglefigur for OB. En masse energi i ham i hvert fald. Her er det Emil Larsen, der også har masser af energi. God mulighed til OB'erne nu. Darko Bodul, og vi har ikke set ham. Og alligevel, så står han der i nøjagtigt det rette øjeblik. Det kendetegner en rigtig, rigtig dygtig. OB prøver det samme over, befolker første område. Cornelius hætter væk. Emil Larsen hætter den tilbage. Wieland misforståelse. Darko Bodul. Igen Wieland involviert. 2-1. Gorgon scheint auch ins Zentrum beordert zu sein, hat die rechte Seite verlassen, spielt auch nicht auf links. Okotie, Bodul! Wow! Wow! Was für ein Tor! Was für ein Tor! Koch! Platz ohne Ende, den kann auch der Ball verspringen. Bringt immer noch die Kontrolle zum Ball. Bodul! Und der ist drinnen! Wahnsinn! Wahnsinn! Wie die Ausländer definitiv gut aufgelegt war, Miltert. Und solche Fehler, solche Fehlpässe, die tun natürlich extrem weh. Wie jener eben von Matthias Koch. Keins. Der war besser von Koch und damit nach langer Zeit wieder mal Platz für den Torschuss. Bodul setzt nach. Immer noch Bodul und den... Junusovic. Da denkt man, der macht ein Tor knapp vor der Pause, das sollte ein Team doch aufrichten und dann diese zweite Hälfte, Bodul, und das macht er selbst. Und wie Haas, kein Foul, Spiel läuft wieder weiter. Kienast erneut auf Haas. Und jetzt sind auch die 4 Minuten längst vorbei. Aber aufgrund der Unterbrechungen gibt es hier noch diese Szene. Ball ist gefährlich und von Gucher und Hüttenbrenner gerettet. 5 Minuten sind mittlerweile vorüber in diesem Spiel in Graz. Bodul vorbei an Hüttenbrenner, abgefälscht und dann ist der Ball. Im Moment übrigens der Meister mit einem negativen Tor. -1 und Mittelmaß. Auch das können Kienast auf Bukwa. Der zieht nicht ab.
Bodul. Und jetzt wird's hier ein... Und das ist das 2:3. Darko Bodul mit einem Distanzschuss. Savic auf Bodul, aber wieder Rokul. Aber nur kurz, da ist Stange mit der Möglichkeit. Der macht seinen ersten Torschuss und der war gut. Bodul, der Treffer zählt. 1. Und der nächste Auftritt vom Sturm ist ein internationaler und da sollte das Spiel der Grazer besser funktionieren. Auch die anderen österreichischen Mannschaften im Einsatz und jetzt das 2:3. Darko Bodul, der war nicht zu sehen in diesem Spiel und jetzt macht er das Tor. Auch das zeichnet. I gang OB altså i grønt i dag, og OB i en alternativ defensiv opstilling. Og også med en alternativ anfører. Skulderson plejer at være Anders Møller, når han ikke er der, så er det Daniel Høgh. Kampe mod OB i sæsonen. Ja, målet for et par uger siden var meget smukt, synes jeg. Det var virkelig et billede på, hvad det er, Thomas Dalgaard gør så godt. Instinktivt, det dybe løb og ved præcis, hvad han vil ind i feltet, hvor han sætter Anders Møller. Det er faktisk et meget godt forsøg, og det er altså OB'erne, der har teten lige nu. Det er Toppel, og det fortjener han stor ros for. Altså det er englænderne, der har et meget godt udtryk for den slags, der er sådan en honest player, som han er, Mads Toppel. Det er der sikkert nogen tvivl om. Det der, det er også godt lagt op. Abdelau, så står der 2-0 til OB her. 25 minutter er der spillet. Og så kommer den der fra Christoffer Poulsen. Lerager med en skudchance der lige på kanten af feltet. Og Rask forbrudt, men OB'erne får alligevel fat i bolden her. Og så den der, den er godt nok risikabel, for den havde Abdelau luret. Christoffer Poulsen. Delle Christensen igen. Og sidst ende Absalonsen. Fremragende af Bodul. Skulderson tager turen. Sidste omstillingsmulighed til OB'erne. En farlig en af slags, nemlig Larsen tæt på feltet. Det er altid giftigt. Og Larsen med et tryk, der bliver konverteret til endnu et hjørnespark. OB'erne er... Bennett Jensen lader den køre, og Bodul samler op. 4 mod 3. En af dem, Conor O'Brien. Over til Mustafa Abdellaoui. I 2 omgange. 3-0 til OB. Nedslagning af Sønderjyske i Haderslev. Der ligger på Baskim Kadri, på Bodul og Martin Spellmann. Selvfølgelig også Emil Larsen. Frispark bliver der her til OB, som er kommet godt ud af starthullerne på opgøret her mod Mikkel Rask, som var blevet deroppe. Og det åbner sig op for en OB-omstilling her. Bodul trækker ind i banen her og prøver, så man kan komme til en afslutning. Det kunne han ikke, men han kunne få et frispark. Bodul. Godt drejet videre af Spellmann, det der Bodul. Og for Jonas Thorsen, og han slipper afsted her. Bodul får lagt den skråt bagud. Emil Larsen med en afslutning meget, meget tæt på. Spillet godt op, især fra venstre side. OB har haft nogle rigtig gode indlæg, situationer og nogle gode indlæg som følge af det. Bodul, som der kommer forbi Flinta, men så bliver han taklet af Giderik netop som hans. Vi skal tilbage til 97-98 for at finde en sæson, hvor man lukkede flere mål ind. Der lukkede man 58 ind forløbet, så man lukkede 56 ind. Men nu ser om man kan lave lidt til den anden vej. Kadri med en afslutning. Bodul samler den løs op. Fint tilbage til Esben Roth. Og så på stolpen! Der bliver sat pris på holdkammeraterne imellem. Jeg synes, han har en tendens til at
at spille lidt for meget for sig selv og falde ud af kampene, og det er jeg ikke så overbevist om, at det er det, man prioriterer. Men score mål, det har i hvert fald nogle kompetente saver her. Det er Jakob Schoop, som har rigtig fin venstreben, ligger også fint her. Men ikke så mange, der angriber den helhjertet, og det er jo meget godt i tråd med den måde, kampen er forløbet på indtil nu. Den kun og helt derovre. Emil Larsen trukket ind her. Baskim får den rundt der. Emil Larsen kommer her. Emil Larsen, han er presset her, da han skal afslutte mod 44. Stabilitet på det område i forhold til det, de havde i efteråret. Ja, så sker sådan noget jo altid. Men ingen tvivl om det, at... Aktiv mod målet, Niklas Elenius med mulighed for afslutning. Og så dribler han sig alligevel ud i noget kviksand. Stor mulighed igen. Kæmpe muligheder, som gammel dribler, vælger han altså. Funktionieren. Rapid aber giftig, was das Pressing gegen die ballführenden Grazer schon in deren Spielhälfte betrifft. Allerdings jetzt ein Luftloch von Markus Häkkinen. Sukuta Hasu. Er versucht durchs Hintertürl, aber das... Bei Cotier. Wieder geht's über Klemm. Wieder über die linke Seite. Bodol. Gegen Solbauer. Der Ausgleich durch Sabic. Jetzt Jantner. Innenverteidigung nicht gut ausgesehen. Sabic. Auch mit werden. Für Dopnik, den Torhüter. Sabic. Wieder geht's über links, über Cotier. Oh, der packt Solbauer ein, aber dann Jovanovic, der einschreiten kann. Weber wartet zu lange, Jakobo kommt. Schon wieder ist der Ball weg. Bodol hat freie Bahn. Links draußen wäre Sabic völlig frei gewesen. Und Cotier versucht noch einmal Bodol anzuspielen. Wieder Klemm. Starkes Tackling gegen Karel. Bodol. Wieder Kinas, wieder kein Abseits, jetzt hat er die Chance, jetzt überspielt der Tischler und jetzt macht er das Tor. 2 Minuten sind gespielt, 200-prozentige für Roman Kinas, ein Tor, 1-0.